Jeg knipper din mor og klipper fingrene af dig, bøsserøv. Hvis du ikke kan forstå, hvad din kæreste siger næste gang, så er det fordi, han har din pik i munden. Du skylder et straffespark. På en eller anden måde, så prøver man at bilde sig lidt ind, at det ikke påvirker en, og at man ikke... ja, at det er noget, man bare kan tænke ud over. Men på den måde, der er det ikke i orden. Jeg hedder Jonas Bøhlund, og er 27 år, og så er jeg fodbolddommer. Først og fremmest, så synes min far, at jeg selv var en rod på banen. At jeg selv råbte efter dommerne, og han havde selv dommerkort. Og så tænkte han, hvorfor ikke prøve at give ham et kort, for ligesom at undgå, at han råber efter dommerne. Det blev ikke helt bedre, men til gengæld blev jeg bidt af fodbolddommergerningen. Hej Bøhlund! Hvad er du? Nej tak, jeg nøjes med vand. Man møder altid frustrationer, og til at starte med kan det være rigtig svært at håndtere, fordi der kan du godt føle dig presset, når de kommer. Jeg havde ikke fornemmelse af, at det godt kunne være en fod og sejl. Ja. Og til at starte med fyldte det rigtig meget fra fansene. Så fik jeg droslet lidt ned på det, og faktisk fik forsøgt at undgå det. Og det kom lidt efter en kamp i første division, hvor at der både kom nogle beskeder til mig. Du burde holde dig til varefyldning i Føtex, for dommerfløjten magter du da ikke til. Skandale. Det var faktisk ikke sjovt. Det var lidt ubehageligt. Når jeg har familie eller kæreste eller noget siddende på tribunen, er det mest for at støtte mig, at de sidder der. Jeg tror ikke, at det er for den sjove del, at de sidder der, fordi det er ikke sjovt for dem at høre, hvad der bliver råbt. Og det er jo lige fra ludersøn til... ja, alle mulige andre skældsord, der bliver råbt efter en. Det tror jeg påvirker dem mere, fordi de kender mig og en del af mig, at de ikke synes, det er sjovt. Jeg tror stadigvæk, at de glemmer mennesket bagved og alt, hvad de også har. Den del tror jeg slet ikke, de tænker på. Jeg tror, de tænker på, at der er en mand dernede, som render rundt i en uniform, og jo mere lort vi kan fyre imod ham, jamen det er måske retfærdigt, fordi at deres hold føler, de bliver uretfærdigt behandlet. Fans skal man huske på også at føle sig i det, men jeg tror også, man skal huske, at dommeren også er en del af fodboldfamilien, og en del af betydningen af, at der er en fodboldkamp. Fordi har vi ikke nogen dommer, jamen så kan vi altså ikke spille fodbold. Og det er bare det, der er påkrævet, det er, at vi skal have flere dommere ind, som synes, det her er sjovt. Og det gør vi ikke, hvis der bliver råbt på den måde, som der bliver råbt på. Så respekten over for dommeren også, den synes jeg, vi skal have med ind i det ude på banen også. Så der er jo altid god stemning, når det er godt vejr og en masse øl til stede. Og det tror jeg skaber lidt, at der bliver råbt noget, som der nok ikke burde råbes.